Tulipaner er blevet kultiveret i omkring 500 år. De har deres oprindelse fra det centrale og vestlige Asien. Tulipaner blev bragt til Tyrkiet som nomadestammer. I slutningen af det 16. århundrede besøgte en europæisk ambassadør den tyrkisk-osmanske rige. Han var begavet med tulipanløg og frø. Han gav nogle frø til den romerske kejser Ferdinand I og de resterende frø og løg til en botaniker Carlos, ansat af den romerske kejser. Tulipaner blev indført i Holland, hvor Carlos Clusius blev udnævnt til professor i botanik på Leiden Universitet. Siden da har Holland domineret verdensmarkedet med sine tulipaner. Som tommelfingerregel skal der være dobbelt så meget jord over løget, som det er frøet. Når løget så er plantet, ligger det i helt nede i jorden hele vinteren, indtil der er forår i luften, og det begynder at spire. Nogle tulipaner kommer igen år efter år, mens nogle af de nyere sorter kun blomster 1-2 år. Fra 1996 til 2001 blev forskellige sorter afgrøder under vidt forskellige vækstbetingelser i Holland, England, Tyskland, Finland og Spanien. Resultatet af forsøget er en liste med tulipansorter, man kan regne med at gense år efter år.